Det næste punkt, det handler altså om, nu har vi skabt digitale profiler heroppe, og vi kan faktisk bruge de digitale profiler til at personalisere det indhold, du har på dit website. Det vil sige, hvis jeg nu kommer ind på dit website, og du arbejder med en marketing automation løsning, så kan det godt være, at jeg ser banner nummer 1 første gang, jeg kommer derind. Men når jeg kommer derind tredje gang, så ser jeg et andet banner, som er tilpasset den digitale profil, som jeg nu måtte have. Udover det, så som jeg talte før, så kan vi bruge de digitale profiler til at trigge kommunikationsflows. Så det vi taler om her, det handler altså om lead nurturing. Det vil sige digital profil på vores website eller en proaktiv segmentering, og baseret på de regler, vi sætter op, så lægger vi der automatisk ind i et kommunikationsprogram. Det her, du kan for eksempel være en simpel introduktionskampagne, hvor vi automatisk sender 3 e-mails en e-mail om ugen i 3 uger. Så hvis du submitter en formular hos os første gang, og du ikke er oprettet i vores system i forvejen, så bliver du oprettet som kontaktperson, så bliver der automatisk tilføjet den her kampagne her, og så sender vi dig en mail fra en af vores sælgere, som er helt almindelig tekst. Den er selvfølgelig automatiseret, der hedder, jeg kan se, du har downloadet den dokument, jeg er til rådighed, hvis du har behov for yderligere informationer. Ikke noget med at kaste os ind over dig som potentiel kunde og begynde at tale med dig med det samme. Så venter vi en uge, og så sender vi e-mail nummer 2, som så kan for eksempel være en introduktion til vores virksomhed, eller en introduktion til marketing automation. Vi har for eksempel sådan en 2-minutters film, der viser, hvad er det her rent set i praksis. Så noget som det her, det kan bruges til re-engagement kampagner, det kan bruges til renewals, hvis man laver subscription-baserede løsninger, så når din subscription er ved at udløbe 2 måneder før, der får du en mail med fornyelse af din subscription. Det kan bruges til case stories, til kundeklubber, til produktlanceringer. Og nu det her er jo et helt simpelt forløb. Så for at give et eksempel på, hvordan ser sådan noget her ud i praksis, så er det her jo altså en cross-channel kommunikationsplatform. Det vil sige, at jeg kunne pushe beskeder på social, jeg kunne involvere direct, jeg kunne involvere mobile, det vil sige sende sms-beskeder til dig, og så selvfølgelig hele e-mail-platformen. Så platformen dækker selvfølgelig e-mail, landing pages, forms og alt, hvad der måtte være af forskellige kommunikationer. Så det screenshot, der er på lige nu, det er reelt set en introduktionskampagne, vi har kørt på et tidspunkt, hvor vi gav en bog ud gratis, og måske har nogen af jer været igennem den. Kommer ikke til at bruge tid på med respekt for tiden på detaljerne omkring det her nu. Det handler altså om, i stedet for kun at submitte et formular, så kaster vi sælgeren i hovedet på ham med det samme, så bearbejder vi digital massage, kan man kalde det lidt som, bearbejder vi altså kunden, før de er parate til at tale med sælgeren.